Vi skal lave et forsøg, som hedder det magiske finger. Vi skal bruge den der balje her med vand og et tyndt lag kanel i, og Benjamins rene finger. Baby vil nu stikke ned i, og så skal vi se, hvad der sker, når han tager den op igen. Alt kanelen, det sidder fast på hans finger. Og så skal vi så prøve, hvis vi tager opvaskemiddel på, og så ser vi så, hvad der sker. Sådan. Nu stikker Benjamin den så ned igen, og alle kanelen vil så flytte den fra hans fingre, fordi at nede i vandet er det der hedder overflades spænding. Det består af H2O-molekyler, og det gør så med det her opvaskemiddel, det ned i med benens fingre, så vil det så flytte sig, fordi at overfladsbenet det får en mindre kraft, altså den styrke forsvinder, når det kommer der sæbe. Det der sker, så mister den sig. Og det er den magiske. De insekter, der kan gå oven på vandet, de vil så også bare falde ned i, og det er